Hej og velkommen til. Nu tænker jeg nok, hvorfor laver jeg den her video, når at jeg sagde for cirka en måned siden, eller noget, nej, over en måned siden, at jeg var stoppet. Det var jeg også. Og så sagde jeg, hvorfor sagde du, det var jeg? Fordi jeg er kommet tilbage. Jeg er simpelthen kommet tilbage på YouTube-gamet, som man kalder det. Altså, jeg har en gaming-kanal med vlogs, og så har jeg den her kanal med alt andet. Og det er mega fedt, fordi jeg har jo 18 subscribers her, og det er mega fedt. Så nu kommer der en masse videoer her, så ja, se videre. Yes, jeg starter. Ja, vi ses. Husk at subscribe, del og kommentere og like og alt det der. Det er så lige meget. I ved jo, hvad jeg vil sige så.